stille frem. Så det er en sjov proces, at man kan mærke, at man først når jeg skulle prøve at springe til det var lidt sådan at du skal bruge din krop på den måde, hvor du for eksempel spiller fodbold eller håndbold, så du skal kunne styre det helt anderledes. Det var lidt skræmmende første gang, så jeg kom ned sådan sådan. Måske er mange ting omkring, at jeg bruger sådan en slås. Det går også stærkt, så det er bare altid fra. Så du skal kunne fokusere på det, du skal, og så præstere det jo ikke. Før jeg springer svært, så tænker jeg over det og fokuserer sådan noget, jeg kan. For hvis ikke du gør det, så kan du ikke det sådan noget. Men hvis det er okay, men hvis det ikke går, hvad hvis jeg ikke kan køre det? Startskabet er anderledes.